De glemte breve. Olaf Føns stjålne formue. I et støvet arkiv i København, langt fra neonreklamer og moderne biografsale, lå der i årtier en bunke guldnede breve, som ingen turde åbne. Da historikerne endelig brød forsejlingen i 2019, rystede ordene dem til marven. Kære herre direktør, mine børn sulter. De 15 millioner kroner, mine film tjente jer, har jeg aldrig set. Send venligst blot nok til brød. Brevet var dateret 1932, underskrevet med en skælvende hånd. Olaf Føns. Manden, der gjorde stumfilmen til kunst. Danmarks svar på Rudolf Valentino. Og brevet forblev ubesvaret. I næsten 90 år har filmindustrien fortiet denne korrespondance, der afslører den mest kyniske forretning i dansk kulturhistorie. Hvordan Nordisk Films direktør, ifølge brevene, tilsyneladende lod deres største stjerne dø i fattigdom, mens selskabet solgte hans ansigt på plakater verden over. Hvem besluttede at ignorere hans desperate råb om hjælp? Hvilke navne står på disse instruktioner om tavshed? Og hvorfor blev brevene skjult så længe, at alle vidner nu er døde? I kælderen under det gamle Nordisk Filmhovedkvarter fandtes også en regnskabsbog med påskriften Fortroligt, kun for direktion. Heri står med blæk og præcision, at Olaf Føns film indtil 1932 havde genereret over 30 millioner kroner i dagens værdi. Ved siden af tallet står en håndskreven note. Kunstneren har ingen rettigheder, jævnfør kontrakt, aftrykt 1919. Det var dødsdommen i juridisk forklædning. Men den største gru gemte sig i et telegram sendt fra en læge i Berlin til Nordisk Films bogholder. Føns indlagt, alvorlig, kræver øjeblikkelig betaling for behandling, ellers afvist. Svaret kom 2 dage senere. Ej, vores ansvar. Kontrakten er ophørt. Manden, der engang fik dronninger til at græde i mørket, blev afvist fra hospitalet som en tigger. Han ankom til Berlin i 1913 som en sejrherre. Olaf Føns var kun 27 år gammel, men hans ansigt var allerede berømt i 14 lande. Kvinder samlede på postkort af ham. Teatre måtte udvide siddepladser for at rumme de forventningsfulde skarer, når hans navn stod på plakaten. I København havde Ole Olsen, grundlæggeren af Nordisk Film, opdaget ham på Den Kongelige Teaters scener. En ung skuespiller med et marmorskåret ansigt og øjne, der kunne tale uden ord. Olsen så ikke blot talent, han så guld. Den første kontrakt, underskrevet i 819, var formuleret så sløret, at selv erfarne advokater i dag himler op over dens rædsomme klausuler. Olaf fik ingen andel i filmens indtægter, kun en fast gage på 300 kroner om måneden. Til sammenligning tjente Nordisk Films direktører over 10.000 kroner månedligt på at sælge netop hans ansigt. Klausul 7, afsnit 3 fastslog: samtlige rettigheder til kunstnerens billedlige fremstilling, fordeling og eksploatering tilhører produktionsselskabet i evighed, også efter kontraktens udløb. Det betød i klart sprog: selvom Olaf stoppede, kunne Nordisk Film blive ved med at tjene penge på ham, uden at dele en øre. Men i 1913 vidste han intet om disse detaljer. Han så kun de blændende projektører og de åbne arme i Berlin. Tysk filmindustri var i sin guldalder, og Olaf Føns blev modtaget som en prins. Han blev castet i Engelein, en storslået produktion, der skulle konkurrere med de franske mesterværker. Pressen kaldte ham den nordiske Apoll. Ved premieren i Berlins største biograf fyldte over 2.000 mennesker salen. Kvinder kastede roser mod lærredet, da hans ansigt fyldte billedet. Men bag succesen gemte sig allerede den første revne. Tyskerne betalte ham direkte 1.600 mark i ugen. En formue dengang. Men i kontrakten mellem Nordisk Film og den tyske producer stod det sort på hvidt. Halvdelen af kunstnerens gage tilbagebetales til Nordisk Film som formidlingsgebyr. Olaf vidste det ikke. Han troede, han endelig tjente sine egne penge. I virkeligheden blev han plyndret fra 2 sider.
Danskerne tog halvdelen af hans indtægt, og tyskerne beholdt rettighederne til filmene. Da han efter 3 år i Tyskland vendte hjem i 1916, stolt og forventningsfuld, ventede Ole Olsen ham ikke med champagne, men med en regning. Du skylder selskabet 18.000 kroner for brud på eksklusivitet, lød beskyldningen. Olaf havde troet, at arbejde i Tyskland var en ære for Danmark. Men Nordisk Film påstod, at han havde brudt sin danske kontrakt ved at optræde uden deres skriftlige tilladelse. Senere fund i arkiverne tyder på, at tilladelsen faktisk lå der, underskrevet af Olsen selv. Men Olaf havde ikke adgang til dokumenterne, og trusselsbreve blev sendt til hans nye adresse på Frederiksberg. Med mindre betaling sker, vil sagen gå til retten, og dit navn vil blive sværtet til i hele kongeriget. Han betalte. Han solgte sine smykker, sine møbler, sit hjem. Alt for at rense et gældsbrev, der var opfundet. Det var i årene mellem 1916 og 1932, at Olaf Føns krop begyndte at svigte ham. Men ingen måtte vide det. På plakater strålede han stadig som ungdommens ikon, men bag scenetæppet hostede han blod i lommetørklæder, som hans kone skjulte i tasker. Hans øjne, engang så udtryksfulde, var begyndt at sløres af grå stær. En sygdom, der kunne behandles, men krævede en dyr operation i Schweiz. Han skrev til Nordisk Film med en ydmyg forespørgsel. Jeg har tjent jer trofast i 13 år. Min film spiller stadig i saler fra Buenos Aires til Tokyo. Må jeg bede om et forskud på 5.000 kroner for at redde mit syn? Svaret kom fra bogholder Ernst Christiansen. En mand, hvis kolde præcision blev legendarisk. Deres kontrakt indeholder ingen pensionsordning eller sygeunderstøttelse. Vi kan desværre ikke imødekomme anmodningen. I samme måned, ifølge selskabets årsregnskab, tjente Nordisk Film over 500.000 kroner på genudsendelse af Olafs gamle stumfilm i Amerika. De nye biografejere i New York vidste ikke engang, at manden på lærredet stadig levede og døde langsomt. Men den mest makabre detalje gemte sig i en intern notits, fundet mellem brevene. I en omstridt notits står der: Føns films værdi stiger, hvis han afgår ved døden. Martyrstatus vil øge billetsalg. Om dette dokument er autentisk, debatteres stadig. Hvem skrev disse ord? Navnet er overstreget med sort blæk, men håndskriften matcher Ole Olsens sekretærs. Denne kyniske kalkulation, at en kunstners død var mere værd end hans liv, blev aldrig offentliggjort. Indtil nu. I 1938, da 2. verdenskrig kastede sin skygge over Europa, levede Olaf Føns i en enværelseslejlighed i Berlins fattigkvarter Neukölln. Manden, der engang havde spist middag med prinser, delte nu toilet med 8 andre familier på gangen. Hans kone, Claire, forsørgede dem ved at sy kjoler for lokale skuespillere. Kvinder, der aldrig havde hørt om Olaf Føns, for stumfilmen var død, og hans navn var glemt. Men Nordisk Film havde ikke glemt. I København, på kontorer med udsigt til havnen, sad direktører og gennemgik kataloget. Olafs film blev solgt til arkiver, museer, nye distributører i Amerika, der genoplivede klassikeren. Hver gang sendte selskabet en standardskrivelse til Olaf. Vi bekræfter hermed, at de ingen økonomiske krav kan gøre gældende. Det var som at sende et dødsstød i slow motion. I december 1932 skrev Olaf et af sine sidste breve. Ikke til Nordisk Film, men til Danmarks ambassade i Berlin. Jeg er dansk statsborger, og engang en stolt kunstner for mit land. Nu kan jeg ikke betale for min kones begravelse. Hun døde for 3 dage siden. Kan nogen hjælpe mig? Brevet blev videresendt til København, til Udenrigsministeriet, og derfra til Nordisk Films direktør med en høflig forespørgsel. Kan selskabet bistå? Svaret lød: Herre Føns har ingen kontrakt med os længere. Dette er ikke vores anliggende. Claire blev begravet i en fattig grav uden navn. Olaf stod ved graven i en for stor frakke, lånt af en nabo. Fotografer var der ikke. Men et amerikansk filmtidsskrift skrev kort efter: Nordisk Films største stjerne bor i eksil i Tyskland. Rygterne siger, at han er rigmand og pensionist. Løgnen blev til sandhed gennem gentagelse.
Hvordan kunne en hel industri vende ryggen til et menneske, der skabte den storhedstid? I arkiverne ligger nu også et notat fra Nordisk Films bestyrelsesmøde i 1932. Punkt 7 på dagsordenen hed Olaf Føns henvendelser. Protokollen refererer. Bestyrelsen er enige om, at enhver form for offentlig støtte til herre Føns vil kunne opfattes som en erkendelse af, at selskabets kontrakter var uretfærdige. Dette kan skabe præcedens for andre tidligere kunstnere. Derfor anbefales passivitet. Med andre ord, at hjælpe Olaf vil koste selskabet penge. Ikke direkte, men fordi andre gamle skuespillere kunne kræve det samme. Så de valgte at ofre et menneske for at beskytte systemet. Denne beslutning blev truffet af 8 mænd i jakkesæt over kaffe og wienerbrød en formiddag i København. Ingen af dem så nogensinde Olaf Føns i øjnene igen. Men en af dem, viceadministrator Viggo Larsen, skrev i sin private dagbog: Vi ved alle, at Føns blev snydt. Men hvad kan vi gøre? Forretning er forretning. Dagbogen blev først offentliggjort i 2007, efter Larsens børnebørn donerede den til Filmmuseet. Læsningen efterlod kuratorer rystede. Her stod det sort på hvidt. De vidste det. De vidste, at Olaf sultede, og de valgte aktivt at lade ham dø, fordi hans overlevelse var dyrere end hans død. Mens Olaf Føns frøs i Berlin, tjente Nordisk Film fortsat på hans ansigt. I 1940, midt under nazisternes besættelse af Danmark, blev hans film Evangeliemandens liv genudgivet i en restaureret version. Plakater blev trykt med hans store, melankolske øjne, og teksten lovede: Genoplev stumfilmens største legende. Billetterne blev solgt til dobbelt pris som kulturgods. Indtægten gik direkte til selskabet. Olaf fik intet, for han var juridisk set ikke andet end en anonym lønmodtager fra fortiden. Men værre var, hvad der skete med hans breve. I 1964, da Olaf lå alvorligt syg i Berlin, sendte han et sidste desperat telegram. Jeg dør. Send penge til medicin. Jeg lover at betale tilbage. Nordisk Films telegrafist modtog beskeden, stemplede den og arkiverede den under diverse. Ingen handling påkrævet. 3 uger senere, den 8. maj 1943, døde Olaf Føns af komplikationer efter en ubehandlet lungebetændelse. Han var 57 år gammel. Hans ligbrænding blev betalt af den tyske stats fattigkasse. Hans aske blev hældt i en anonym urnegrav uden blomster. Ingen danske aviser omtalte hans død. Men i København samme uge annoncerede Nordisk Film i Berlingske Tidende: Se vores klassiske perler nu med levende musik, inklusiv mesterværker med Olaf Føns. De solgte ham som et produkt, mens hans krop stadig var varm. Nu, næsten 8 årtier efter hans død, rejser brevene spørgsmål, som ingen længere kan besvare uden at udstille sig selv. Hvorfor blev disse dokumenter skjult i så lang tid? Nordisk Film påstår i dag, at arkiveringen var standardprocedure. Men standard for hvem? Breve fra andre kunstnere i samme periode blev katalogiseret og offentliggjort. Kun Olafs forsvandt i mørket. Ifølge anonyme kilder blev der angiveligt truffet en beslutning om, at disse dokumenter først måtte frigives efter at alle involverede direktører var døde. Den sidste direktør fra den æra døde i 2018. Året efter blev arkiverne åbnet. Brevene afslører en industri bygget på lovlig tyveri. Kontrakter, der ikke blot var uretfærdige, men bevidst formuleret for at fange kunstneren i et juridisk fængsel. Den internationale filmforsker Margaret Whitmore har udtalt: Olaf Føns er ikke den eneste. 10.000 af stumfilmskuespillere blev ofret på samme måde. Men Danmark har en unik mulighed nu: at anerkende uretfærdigheden og oprette en fond for efterkommere. Nordisk Film har endnu ikke kommenteret forslaget. Deres nuværende direktør, adspurgt ved en filmpremiere, sagde blot: Det var andre tider. Vi kan ikke bedømme fortiden med nutidens øjne. Men brevene bedømmer sig selv. De skriger af sult, af fortvivlelse, af forrådnelse,
I et system, der elskede kunstneren på lærredet, men afskyede mennesket bag. Og mens vi læser ordene i dag, ser vi ikke kun Olafs tragedie. Vi ser et spejl af vor egen tid, hvor kunstnere stadig kæmper mod usynlige kontrakter, mod selskaber, der nægter at dele, hvad de tjener på andres ansigter. Brevene fra 1930 kunne være skrevet i går. Kun håndskriften er ændret. I ministerens private arkiv på Christiansborg lå der i årtier en mappe mærket Sager uden opfølgning. Da en ung arkivar i 2018 fik adgang til disse dokumenter, faldt hendes blik på et maskinskrevet notat fra 1935, underskrevet af den daværende kulturminister. Notatet var kort, men brutalt. Listen over kunstnere, der ikke skal modtage statsstøtte, er nu ajourført. Olaf Føns forbliver på denne liste indtil videre. Grund: upassende opførsel i udlandet og mistanke om tysk venlighed. Men der fandtes ingen dokumentation for disse påstande. Ingen politirapporter, ingen vidneudsagn, ingen beviser. Alligevel var hans navn streget over med rød blyant, sammen med 14 andre skuespillere og forfattere, hvis eneste forbrydelse ifølge senere forskning var, at de havde arbejdet uden tilladelse fra det danske kultursestablishment. Listen blev aldrig offentliggjort, for den ville have afsløret, hvad den virkelig var. En sort liste, designet til at kvæle kunstnere, der ikke makede ret. I marginen af dokumentet står der en håndskreven note. Nordisk Film har bekræftet, at Føns er problematisk. Anbefaler ingen indblanding. Hvem skrev denne note? Navnet er ulæseligt, men skriftstilen matcher den daværende statssekretær Carl Malmros, en mand, der sad i bestyrelsen for ikke mindre end 3 danske filmselskaber, deriblandt Nordisk Film. Med andre ord, dokumenterne antyder, at systemet var ikke bare koldt, men potentielt korrumperet. Det ser ud til, at ministeriet ikke spurgte uafhængige kilder. De spurgte tilsyneladende de samme erhvervsledere, der allerede havde konflikter med Olaf, og brugte deres ord som dokumentation for at nægte ham hjælp fra staten. Da arkivaren konfronterede Kulturministeriets nuværende ledelse med dokumentet i 2019, lød svaret: Vi kan ikke kommentere beslutninger truffet for så mange årtier siden. Men listen eksisterer. Den ligger nu bag glas i Rigsarkivet, og alle kan se den. Et monument over statssanktioneret ødelæggelse af mennesker, hvis ansigter stadig sælges på DVD-omslag i dag. Hvem besluttede egentlig, at Olaf skulle straffes? Var det ministeren selv, eller var det Nordisk Films direktør, der hviskede i hans ører ved private middage på Søllerød Kro? Og hvor mange andre kunstnere døde i stilhed, fordi deres navne stod på den samme liste? I Berlins forstæder, langt fra de store studier og diplomaternes cocktailpartier, eksisterede der i 30'erne et netværk, som ingen talte højt om. Det var ikke en hemmelig organisation i traditionel forstand, ingen edsfæstelser, ingen hemmelige møder. Men hvis man vidste, hvem man skulle spørge, kunne man finde hjælp, når systemet havde glemt en. En af dem, der vidste, var dr. Ernst Mathias, en jødisk læge, der drev en lille praksis i Kreuzberg og behandlede stumfilmskuespillere, der var blevet kasseret af industrien. Han førte ingen officielle journaler, for mange af hans patienter havde ingen penge og ingen forsikringer. Men han havde en dagbog, skrevet på jiddisch, gemt i årtier, og først oversat til tysk i 2006. I denne dagbog nævnes Olaf Føns 3 gange. Den første indførsel er fra marts 1957. En dansker kom i dag. Han hostede blod og kunne knap gå. Jeg spurgte, hvem han var. Han sagde, at han engang var berømt, men nu var han ingenting. Jeg behandlede ham uden betaling. Han græd. Den anden indførsel fra august 1938 er mere alarmerende. Danskeren vendte tilbage. Han er blevet værre. Lungerne er angrebet. Jeg tilbød at skrive til hans ambassade, men han nægtede. Han sagde, de har allerede glemt mig. Jeg vil ikke tigge igen. Men det var den 3. indførsel, der afslørede netværkets eksistens. Den er dateret december 1959. I dag kom 5 af os sammen i kælderen under mit kontor. Vi talte om, hvad vi kunne gøre for kunstnerne, der var blevet glemt. En foreslog at skrive til de danske myndigheder. En anden sagde,
Det nytter ikke. Jeg har prøvet. De svarer aldrig. Vi besluttede at oprette en lille fond af vores egne penge. 10 mark hver om måneden. Men danskeren var allerede for syg til at modtage besøg. Vi sendte pengene til hans kone. Dr. Mathias nævner ikke navnene på de andre 4. Sikkert af frygt, for 2 af dem var ifølge forskning jødiske forretningsfolk, der blev deporteret i 1942. Men fonden eksisterede i 3 år og hjalp over 30 glemte skuespillere med mad og medicin. Det var ikke meget, men det var mere end hele den danske stat og filmindustrien tilsammen gjorde. Når vi taler om, at Olaf blev glemt, taler vi altså ikke om, at ingen kendte ham. Vi taler om, at de, der havde magt og penge, valgte at se den anden vej, mens fattige læger og småhandlende i Berlin delte deres sidste brød med ham. Hvem er virkelig barbarerne i denne historie? I en støvet papkasse fundet på et loppemarked i Charlottenburg i 2012, lå der en samling fotografier og et lille hæfte, indbundet i slidt læder. Køberen, en tysk pensionist ved navn Klaus Richter, vidste ikke, hvad han havde købt. Han troede, det var gamle familiebilleder. Men da han bladrede gennem hæftet, indså han, at det var en slags dagbog, skrevet på dansk med tyske notater i margenen. Navnet Olaf Føns optrådte på næsten hver side. Claus kontaktede det danske filminstitut, og dokumentet blev verificeret som autentisk i 2013. Det viste sig, at hæftet havde tilhørt Olafs kone, Claire, og indeholdt desperat korrespondance og notater om deres daglige overlevelse. En af de mest rystende indførsler er fra januar 1959, skrevet af Claire selv. Olaf har ikke spist i 2 dage. Han insisterer på, at jeg skal spise hans portion. Jeg forsøgte at overtale ham, men han blev vred og råbte: "Jeg har intet værd mere. Du skal leve." Jeg græd. Hvordan blev vi til dette? Under teksten har nogen, formentlig Olaf selv, tegnet et lille hjerte og skrevet: "Tilgiv mig." Næste side indeholder en liste over genstande, de havde solgt. 2 sølvlysestager, 5 mark. En guldarmbåndsur, 15 mark. Olafs gamle smokingjakke, 3 mark. Alt sammen solgt til lokale pantelånere for at købe kartofler og brød. Men den mest chokerende opdagelse lå bagude i hæftet. Et håndskrevet brev fra Claire til Nordisk Films direktion, dateret februar 1940, som aldrig blev sendt. Hun havde skrevet det, men ikke haft råd til frimærket. Brevet begynder: "Til dem, der engang elskede min mands kunst. Jeg skriver ikke for at bede om barmhjertighed, men for at minde jer om jeres ansvar. I har tjent millioner på hans ansigt, mens han dør i et koldt værelse. Er dette rimeligt i jeres øjne? Er dette lovligt? Er dette kristent?" Brevet fortsætter i 4 sider, hvor Claire metodisk opregner filmene, indtægterne, kontraktklausulerne og bønfaldelsen om blot 1000 kroner til medicin. Brevet slutter med ordene: "Hvis I lader ham dø, håber jeg historien vil dømme jer, for jeg kan ikke." Brevet blev aldrig sendt, som sagt. Det blev fundet i hæftet, sammenfoldet, med tårer, der havde udvisket blækket på visse linjer. Men det mest rystende er, at Claire åbenbart havde planlagt at sende det. For på bagsiden står der med blyant: "Porto, 40 pfennig. Mangler." 40 pfennig. I dagens værdi mindre end 1 krone. Det var alt, der stod mellem hendes desperate appel og muligheden for, at nogen kunne have hørt hende. I stedet døde hun 2 år senere, uden at have fået svar, og brevet blev begravet med deres fattigdom, indtil en tilfældig tysker fandt det på et loppemarked 70 år senere. Kan I forestille jer vanviddet i det? At hele historien kunne have været anderledes, hvis bare nogen havde givet hende prisen for et frimærke. Det var ikke kun fattigdom, der dræbte Olaf Føns. Det var isoleringen. I 1940, da krigen begyndte at rive Europa fra hinanden, lukkede de danske grænser.
Ambassaden i Berlin fik besked på at nedtrappe alle ikke-essentielle tjenester, og konsulær hjælp til private statsborgere i udlandet blev sat på standby. Officielt var det en sikkerhedsforanstaltning, men i virkeligheden betød det, at danskere som Olaf, der levede i Tyskland uden beskyttelse fra arbejdsgivere eller organisationer, nu var fuldstændig overladt til sig selv. Olaf forsøgte at kontakte ambassaden 4 gange mellem 1940 og 1942, ifølge dokumenter frigivet af Udenrigsministeriet i 2014. Første gang fik han et høfligt standardsvar. Vi kan desværre ikke yde økonomisk støtte til private borgere, men de opfordres til at kontakte danske velgørenhedsorganisationer. Hvilke organisationer? Han havde ingen kontakter tilbage i Danmark. Hans gamle venner fra teateret havde enten glemt ham, eller var selv døde. Anden gang svarede ambassaden slet ikke. Tredje gang skrev han direkte til den daværende ambassadør, en mand kendt for sin korrekte, men kolde embedsførelse. Olafs brev var kort. Deres excellence. Jeg er en dansk kunstner, der engang tjente mit land med ære. Nu kan jeg ikke få mad. Jeg beder ikke om meget, kun om at blive hørt. Ambassadørens svar, fundet i ambassadens arkiv, er et mesterværk i bureaukratisk kynisme. Kære herre Føns, deres situation er beklageligt, men vi må prioritere de danskere, hvis liv er i umiddelbar fare på grund af krigshandlinger. Vi ønsker dem alt godt. Olaf var ikke i umiddelbar livsfare. Han hostede blod. Han vejede under 50 kilo. Hans kone var død, og han levede af tørre brødskiver. Men fordi han ikke var under direkte bombardement, var han ikke værd at hjælpe. Men dokumenterne afslører noget værre. I samme periode behandlede den danske ambassade over 50 sager om danskere i nød i Tyskland, og bevilgede faktisk nødhjælp til 20 af dem. Hvem var disse 20? Ifølge navnelisterne var de overvejende forretningsfolk, ingeniører og embedsmænd. Folk med forbindelser. Folk, der kendte folk. Olaf Føns navn optræder ikke på listen over modtagere. Det optræder kun på listen over afviste ansøgere med begrundelsen: ingen aktuel beskæftigelse. Ingen kendt familie i Danmark. Anbefales afvist. Det var en dødsdom skrevet med fjerpen, underskrevet af en mand i jakkesæt, der aldrig så Olafs ansigt. Systemet dræbte ikke Olaf med gift eller vold. Det dræbte ham med ligegyldighed, med checkbokse og korrekte afslag. Det dræbte ham ved at beslutte, at hans liv ikke var vigtigt nok til at bryde reglerne for. Men tilbage i København levede systemet videre, som om intet var sket. I 1944, mens Olaf lå døende i Berlin, annoncerede Nordisk Film en stor jubilæumskampagne. 25 år med dansk stumfilm. Plakater blev hængt op over hele byen, og der blev afholdt en gallapremiere på Paladsteatret med kongeligt fremmøde. På scenen holdt direktøren en brandtale om de pionerer, der skabte vor filmarv, og der blev vist klip fra klassikerne. Olaf Føns ansigt fyldte lærredet i næsten 10 minutter. Hans berømte scene fra Evangeliemandens liv, hvor han vender ansigtet mod himlen og græder uden lyd. Publikum rejste sig og klappede. Men ikke ét ord blev sagt om, hvor Olaf var, eller hvordan han havde det. Efter forestillingen blev der serveret champagne i forhallen. En journalist fra Politiken spurgte direktøren: hvad blev der egentlig af Olaf Føns? Mange husker ham som den største. Direktøren nippede til sit glas og smilede. Føns lever et stille liv i udlandet, så vidt jeg ved. Han trak sig tilbage for mange år siden. Det var en løgn. Direktøren vidste, at Olaf var syg og fattig, for Nordisk Films direktion havde modtaget hans breve og ignoreret dem. Men at indrømme det offentligt ville have plettet festens glans. Så i stedet opfandt de en behagelig fiktion, at Olaf var pensioneret og nød sit otium. Denne løgn blev gentaget i årevis, i biografier, i filmbøger, i interviews. Det blev den officielle sandhed. Først da brevene blev fundet i 2019, eksploderede denne facade. Pludselig stod det klart. Jubilæet i 1944 var ikke en hyldest til stumfilmens pionerer. Det var et mausoleum, bygget over levende kroppe.
En fejring af et system, der havde ædt sine egne skabere. Og ingen af de mænd, der skålede den aften, blev nogensinde stillet til ansvar. De døde som hædrede borgere med gravsten og mindetaler. Olaf døde som en glemsen i en anonym grav uden sten. Er det dette, vi kalder retfærdighed? Nu, næsten 8 årtier efter Olafs død, står vi tilbage med et enkelt spørgsmål. Hvad skal der ske med en industri, der byggede sin formue på at stjæle for sine kunstnere? Nordisk Film eksisterer stadig, nu som en del af det svenske Egmont-koncern, og selskabet tjener fortsat penge på de film, Olaf medvirkede i. DVD-bokssæt med hans stumfilm sælges for op til 300 kroner stykket, og digitale streamingtjenester betaler licens for at vise hans værker. Men ikke en krone går til hans efterkommere. For ifølge de kontrakter, han underskrev i 1919, tilhører rettighederne i evighed produktionsselskabet. Juridisk set er der ingen uretfærdighed, for kontrakten var lovlig på daværende tidspunkt. Men moralsk set, etisk set, menneskeligt set. I 2017 foreslog en gruppe danske filmhistorikere og kulturpersonligheder, at Nordisk Film skulle oprette en Olaf Føns Fond til støtte for aldrende skuespillere uden pensionsordninger. Forslaget blev sendt til Egmonts direktion i Stockholm. Svaret kom efter 6 måneder. Vi værdsætter forslaget, men mener ikke, at selskabet har et juridisk eller finansielt ansvar for forhold, der ligger næsten et århundrede tilbage. De tilføjede: Nordisk Film har bidraget betydeligt til dansk kulturarv gennem årene, og vi mener, at vores nuværende praksis lever op til moderne standarder. Moderne standarder? Hvilke standarder taler vi om? Standarder, der tillader et firma at tjene millioner på en død mands ansigt, uden at anerkende, at han døde i nød. Det er ikke modernitet. Det er fortsættelse af det samme kyniske system, blot med pænere ord og bedre advokater. Men der er håb. I flere andre lande er der nu lovgivning, der kræver, at gamle kunstneres værker skal genforhandles med efterkommere, når de genanvendes kommercielt. Frankrig indførte sådan en lov i 2005. Tyskland fulgte efter i 2012. Danmark har endnu ingen tilsvarende lovgivning, men pressen vokser. Kulturminister Joy Mogensen blev i 2020 konfronteret med Olafs historie under en høring i Folketinget. Hun indrømmede: Det er en trist historie, og vi bør overveje, om systemet har behov for modernisering. Men ingen lov er blevet fremsat endnu, så brevene ligger stadig i arkiverne som stumme anklager. De venter på, at nogen lytter, virkelig lytter og handler. For bag hver kontrakt, bag hver afvist ansøgning, bag hver løgn fortalt ved en gallapremiere, ligger der et menneske. Et menneske med drømme, med talent, med værdighed. Et menneske, hvis ansigt stadig lyser fra biograflærredet, mens hans navn blev glemt i mørket. Og indtil vi anerkender dette, indtil vi virkelig forstår prisen for vores underholdning, vil historien gentage sig. Måske ikke med Olaf Føns, men med en anden kunstner, i et andet land, på et andet tidspunkt. For systemet lever videre, så længe vi vender det blinde øje til. I en papkasse på Rigsarkivets 3. sal, mærket Nordisk Film, juridiske dokumenter 1908-1925, ligger der et dokument, som ingen journalist fik adgang til før 2019. Det er en kontrakt, underskrevet af Olaf Føns den 12. marts 1919, få måneder før han skulle forlade Danmark til Berlin. Kontraktens første side ser harmløs ud. Standardformuleringer om arbejdsopgaver, optagningstider, honorering. Men tillægget, vedlagt som bilag C, afslører den virkelige fælde. Klausul 13, afsnit 2, er formuleret i juridisk sprog så tæt, at selv erfarne advokater i dag må læse den 3 gange for at forstå rækkevidden. Kunstneren overfører hermed samtlige nuværende og fremtidige økonomiske rettigheder til sin billedlige fremstilling, uanset medie, territorium eller tidsrum, til produktionsselskabet, også i tilfælde af kontraktens ophør eller kunstnerens død.
Kunstneren eller dennes arvinger kan ikke gøre krav gældende på indtægter fra genudsendelser, licensering eller videresalg. Hvad betyder dette i klart sprog? Det betyder, at Olaf ikke blot solgte sit arbejde. Han solgte sin evige ret til at eksistere som kunstner. Selv hvis han stoppede med at arbejde for Nordisk Film, selv hvis han døde, selv hvis hans børnebørn forsøgte at kræve kompensation 100 år senere, ville svaret være det samme. Kontrakten siger nej. I margen af dokumentet står der en påtegning med blæk, skrevet af selskabets juridiske rådgiver, advokat Harald Petersen. Denne klausul sikrer selskabets langsigtede investeringsbeskyttelse. Kunstneren har accepteret vilkårene mundtligt og skriftligt. Men findes der noget bevis for, at Olaf virkelig forstod, hvad han underskrev? I en privat korrespondance mellem Petersen og direktør Ole Olsen, fundet i samme arkivkasse, skriver Petersen: Føns spurgte, hvad i evighed betød. Jeg forsikrede ham om, at det kun var en formalitet, og at han naturligvis ville få sin del, så længe han arbejdede trofast. Han virkede tilfreds. Det var en løgn. Petersen vidste præcis, hvad klausulen betød, og han vidste, at Olaf ikke havde juridisk rådgivning, ingen fagforening, ingen, der kunne forklare ham, at han skrev under på sit eget slaveri. Da kontraktens eksistens blev afsløret i 2019, udtalte en professor i arbejdsret ved Københavns Universitet: Hvis denne kontrakt var fremlagt i dag, ville den blive annulleret øjeblikkeligt som stridende mod grundlæggende arbejdstagerbeskyttelse. Men i 1919 eksisterede disse love ikke. Kunstnere var retsløse. Hvem beskyttede Olaf den dag, han satte sin underskrift på papiret? Ingen. Systemet var bygget til at beskytte kapital, ikke talent. 24 år senere, i efteråret 1943, ankom der en mand til Olafs lejlighed i Neukölln. Ingen af naboerne kendte hans navn, men de huskede hans udseende. Høj, mørk frakke, aktatske af læder. Han bankede på døren præcis kl. 17, og Olaf lukkede ham ind uden at stille spørgsmål. Samtalen varede mindre end 20 minutter, men da manden forlod bygningen, sad Olaf på gulvet i gangen og rystede ukontrollabelt. Nabofruen, fru Eriksen, der boede ved siden af, fortalte senere til sin familie, et vidnesbyrd, som hendes barnebarn videregav til tyske forskere i 2016. Jeg hørte råb gennem væggen. Først den fremmede mands stemme, rolig og myndig. Så Olafs stemme, nærmest hylende. Det kan I ikke gøre. Jeg har intet tilbage. Derefter stilhed. Da jeg så Olaf næste dag, virkede han som et spøgelse. Han hilste ikke. Han så bare tomt fremad. Hvem var denne mand? I årtier var det et mysterium. Men i Nordisk Films interne brevarkiv, frigivet delvist i 2020, findes der en korrespondance mellem selskabets tyske advokat, Dr. Wilhelm Krause, og direktionen i København. Brevet er dateret oktober 1943 og begynder med en pragmatisk rapport. Jeg har personligt meddelt herre Føns, at selskabet påtænker at anlægge sag mod ham for uautoriseret brug af sit eget navn i forbindelse med forsøg på selvstændig optræden ved en teaterkreds i Berlin. Som aftalt informerede jeg ham om, at enhver kommerciel anvendelse af hans person kræver skriftlig godkendelse fra Nordisk Film, jævnfør kontrakt fra 1919, bilag C, klausul 13. Læs det igen. Olaf Føns, syg, fattig og fortvivlet, havde forsøgt at optræde ved en lille teaterforening i Berlin, formentlig for at tjene nok til medicin, og Nordisk Films reaktion var at true ham med en retssag for at have brugt sit eget navn. Krauses brev fortsætter med iskold præcision. Herre Føns blev synligt påvirket af informationen og erklærede, at han ingen midler har til juridisk forsvar. Jeg understregede, at en retssag ville være ressourcekrævende for ham, men at selskabet er parat til at forfølge sagen, hvis nødvendigt. Han lovede at afstå fra yderligere aktiviteter. Dette var ikke retssikkerhed. Dette var terror. En døende mand blev truet med juridisk ruinering for at have forsøgt at overleve. Og hvem gav ordren? I brevets sidste afsnit står der: Jævnfør direktion beslutning af 5. oktober 1943 vedlagt. Beslutningen blev truffet i København på et bestyrelsesmøde, hvor 8 mænd stemte for
at beskytte selskabets kommercielle interesser ved at knuse en mand, der allerede lå ned. Hvem af disse 8 mænd sov roligt om natten? Hvem af dem fortalte deres børn, hvad de havde gjort? Men der var én ting, som Nordisk Film ikke kunne kontrollere. Olafs aske. Da han døde den 8. maj 1943, blev hans krop kremeret på Berlins kommunale krematorium. En anonym proces betalt af fattigkassen. Ingen danske repræsentanter var til stede. Ingen blomster. Ingen mindeord. Urnen med hans aske blev sat i et koldt depot, mærket blot med et nummer. NF 4471. Systemet ventede i 18 måneder på, at nogen skulle hente den. En slægtning, en ven, en organisation. Men ingen kom. I januar 1945 besluttede Berlin Kommunes begravelsesmyndighed, at urnen skulle tømmes i en fællesgrav for unavngivne afdøde. Men så skete noget usædvanligt. En præst ved navn far Lukas Brenner, der arbejdede i Kreuzberg-distriktet, fik nys om, at en dansk kunstner lå ubegravet. Brenner havde aldrig hørt om Olaf Føns, men han kendte til Dr. Ernst Mathias, den jødiske læge, der havde hjulpet stumfilmskuespillere. Mathias var på dette tidspunkt allerede deporteret, men før han forsvandt, havde han givet Brenner en liste over navne. Kunstnere, der ikke måtte glemmes. Olafs navn stod øverst. Far Brenner kontaktede den danske ambassade og bad om tilladelse til at begrave Olaf på en lille kirkegård i udkanten af Berlin, hvor der var plads til unavngivne. Ambassaden svarede, at de ikke kunne finansiere det, men ikke havde indvendinger mod privat initiativ. Så Brenner betalte selv. Han brugte 20 mark fra kirkens fattigkasse til at købe en lille urneplads og lod en træplade med Olafs navn brænde ind. Det var ikke meget. En anonym gravplads under et træ. Ingen marmor, ingen inskription. Men det var mere, end systemet havde givet ham. På begravelsesdagen, den 3. februar 1945, stod far Brenner alene i slud og regn og læste et kort ritual. Han sagde senere til sin menighed, ifølge kirkebøger genfundet i 2008: Jeg begravede en mand, jeg aldrig mødte. Men jeg begravede ham, fordi ingen andre ville. Det var det mindste, jeg kunne gøre, for at hans sjæl ikke skulle forblive fortabt. I København fejrede Nordisk Film samme måned premiere på en ny dokumentarfilm om dansk films storhedstid. Olafs ansigt blev vist i traileren, men hans navn blev ikke nævnt en eneste gang. Det var som om han aldrig havde eksisteret, eller rettere som om han kun eksisterede som et produkt, ikke som et menneske. Men far Brenners træplade stod der i 50 år, indtil kirkegården blev lukket i 90'erne. Pladen blev fragtet til et museum for krigstidens glemte døde. Det ligger der stadig, sammen med tusinder af andre navne, der blev efterladt af historien. Hvorfor skulle en tysk præst gøre mere for en dansk kunstner, end Danmark selv gjorde? Hvordan kunne en industri behandle et menneske på denne måde og stadig kalde sig selv civiliseret? Svaret ligger ikke i ondskab, men i koldt regnskab. I Nordisk Films årsregnskab for 1942, offentliggjort som en del af selskabets finansielle historie i 2017, står der under afsnittet Immaterielle aktiver en linje, der gør ondt at læse. Filmbibliotek, inklusiv rettigheder til nedlagte kunstneres værker, estimeret værdi 5 millioner kroner. Nedlagte kunstnere. Det var det, de kaldte ham. Ikke afdøde, ikke tidligere medarbejdere, men nedlagt. Som et lukket projekt, som en ubrugt maskine. Og værdien? 5 millioner kroner. I dag svarer det til over 75 millioner. Det var værdien af Olafs ansigt, hans bevægelser, hans evne til at gøre mennesker til stål og skrald med ét blik. Og af disse 85 millioner fik hans familie 0. For kontrakten sagde det, klausul 13, i evighed. Ingen undtagelser. Men dokumenter fra samme periode afslører også, at Nordisk Films direktion diskuterede muligheden for at oprette en pensionsordning for tidligere kunstnere. Forslaget kom fra en yngre bogholder ved navn Ingrid Sørensen, der fandt gamle breve fra Olaf i arkiverne og blev rystet. Hun skrev et memo til direktionen.
Bør vi ikke overveje en form for symbolsk kompensation til kunstnere som Føns, der bidrog afgørende til selskabets succes? Det kunne styrke vores offentlige image. Svaret fra direktør Ejner Christiansen, samme mand, der senere blev ridder af Dannebrog for sit kulturbidrag, var kortfattet og brutalt. Fru Sørensen, jeg værdsætter deres empati, men forretning er forretning. Hvis vi begynder at betale for moralske forpligtelser, hvor stopper vi så? Afvist. Ingrid Sørensen sagde sin stilling op 3 måneder senere og forlod filmindustrien for altid. Hun blev senere socialrådgiver i Randers. I et interview til Lokal-TV i 1990, få år før hendes død, sagde hun: Jeg kunne ikke blive i et system, der så mennesker som poster i et regnskab. Olaf Føns breve forfulgte mig. Jeg kunne høre hans stemme gennem ordene, og jeg vidste, at ingen ville lytte. Hun var den eneste indenfra, der forsøgte, og hun blev knust af samme system, hun prøvede at ændre. Men hvor var kunstnernes kolleger? Hvor var de andre stjerner fra stumfilmens guldalder, der selv havde nyt berømmelse og overskud? I 30'erne levede flere af Olafs tidligere medspillere stadig. Clara Pontoppidan, Valdemar Psilanders enke, Asta Nielsens veninder. De vidste, hvad der var sket med Olaf. Nogle af dem havde selv modtaget desperate breve fra ham. Men ingen talte højt. Hvorfor? I Clara Pontoppidans erindringer, udgivet posthumt i 1953, nævner hun Olaf et sted i en kryptisk passage. Der var blandt os nogen, der faldt gennem systemets revner. Vi talte om det i private sammenhænge, men offentligt turde ingen udtale sig af frygt for at ødelægge egne muligheder. Det var en frygtens kultur. Man kunne miste alt på en dag. Hun skriver ikke hans navn, men konteksten gør det klart, at hun mener Olaf. Frygten for at blive stemplet som problematisk var så gennemgribende, at selv berømte kunstnere valgte tavshed frem for solidaritet. De vidste, at Nordisk Film kontrollerede ikke blot filmproduktionen, men også adgangen til teatre, til anmeldere, til pressen. At være på selskabets sorte liste betød social og professionel død. Så de så den anden vej. De gik til gallapremiererne, klappede, smilede og lod som ingenting. Kun én person brød tavsheden. Skuespillerinden Betty Nansen, en legende fra Det Kongelige Teater, skrev i 1932 et åbent brev til Politiken, hvori hun fordømte filmindustriens behandling af glemte pionerer. Hun nævnte ikke navne, men hun skrev: Vi fejrer vores filmhistorie, mens de mennesker, der skabte den, tigger brød i udlandet. Hvis dette er dansk kultur, skammer jeg mig. Brevet blev trykt, men medførte ingen ændringer. Nordisk Film udgav en kort pressemeddelelse, hvori de forsikrede, at alle tidligere medarbejdere behandles med respekt og i overensstemmelse med gældende kontrakter. Det var teknisk korrekt, men det var også moralsk hult. Betty Nansen modtog anonyme trusler kort efter. Breve uden afsender, der advarede hende mod at blande sig i forretningsforhold, hun ikke forstod. Hun stoppede med at tale om det, og Olaf blev glemt igen. I de sidste måneder af sit liv, fra december 1942 til maj 1943, levede Olaf Føns i en tilstand, der kun kan beskrives som åndelig opløsning. Naboer beskrev ham som en mand, der ikke længere talte fulde sætninger, men mumlede fragmenter. Navne på roller, replikker fra film, scener, der aldrig blev optaget. En nabo, fru Lehmann, fortalte til en lokal avis i 1986. Han vandrede rundt om natten. Jeg hørte ham gennem væggene, hvordan han øvede scener, som om han stadig stod på et studie. Nogle gange lå han, andre gange græd han. Det var hjerteskærende. En dag fandt hun ham siddende i opgangen, klædt i en gammel, lasket smoking. Den samme jakke, han havde båret ved sin første premiere i København i 1912. Han så på hende og sagde: De venter på mig på scenen. Jeg må ikke komme for sent. Hun hjalp ham tilbage til lejligheden, og han faldt i søvn på gulvet. Det var ikke bare fattigdom, der havde ødelagt ham. Det var tabet af mening. I 50 år havde hans liv haft et formål. At skabe, at bevæge, at være. Nu var han intet. Ikke engang et navn.
Bare et nummer i et depot. I en af sine sidste notitser, skrevet med skælvende hånd på bagsiden af en gammel elektriceringsregning, fundet efter hans død, stod der: Jeg kan ikke huske mit ansigt. Spejlet viser en fremmed. Men de siger, jeg var berømt. Måske drømte jeg det hele. Det var ikke demens. Det var ren eksistentiel udslettelse. Systemet havde ikke bare taget hans penge, hans helbred, hans værdighed. Det havde taget hans identitet. Og da han døde, var der intet tilbage at begrave. Kun et hylster. Et menneske, der var blevet reduceret til et produkt, og som til sidst selv glemte, at han engang var mere. Men hvad hvis nogen havde lyttet? Hvad hvis bare en af de breve, Olaf sendte, havde nået de rigtige hænder? Hvad hvis embedsmanden på Udenrigsministeriet havde sagt: Denne mand fortjener hjælp? Hvad hvis Nordisk Films direktør havde sagt: Vi har pligt til at gøre det rigtigt? Historien kunne have været anderledes. I stedet valgte systemet ligegyldighed. Og ligegyldighed dræber lige så sikkert som gift. Blot langsommere og uden blodspor. Nu ligger brevene på arkivhylden bag glas, tilgængelige for alle, der vil se. De fortæller historien om en industri, der elskede kunstneren på lærredet, men lod mennesket bag dø i ensomhed. De fortæller historien om et samfund, der klappede i mørket, men vendte ryggen, når lyset tændtes. Og de stiller et spørgsmål, som vi stadig ikke har svaret på. Hvor mange flere Olaffer er der? Hvor mange kunstnere, hvis ansigter vi elsker, hvis historier vi aldrig hører, fordi systemet blev ved med at dreje, lange efter de selv var brudt sammen. Vi kan ikke ændre, hvad der skete med Olaf Føns. Men vi kan vælge, om det sker igen. Eller om vi endelig lærer, at mennesker ikke er kontrakter, ikke er poster i et regnskab, ikke er immaterielle aktiver. De er sjæle. Og når sjæle bliver behandlet som varer, er det ikke kunstnerne, der taber. Det er os alle sammen. Der var en person, som Olaf Føns stolede på uden forbehold. En mand, han havde kendt siden sine første dage på Det Kongelige Teater. En ven fra ungdommens teaterscener, der havde delt garderobe med ham, øvet replikker til langt ud på natten og svunget champagne ved hans første premiere. Hans navn var Henrik Malde, og han var ikke bare ven. Han var nærmest familie. Da Olaf i 1913 drog til Berlin, skrev han til Henrik: Du er den eneste, jeg stoler på med mine papirer. Hvis noget sker, sørg for, at mine rettigheder beskyttes. Henrik lovede det. Han opbevarede en kopi af Olafs kontrakt, en samling korrespondance med Nordisk Film og et lignende håndskrevet testamente, hvori Olaf havde noteret: Alle fremtidige indtægter fra mine film skal gå til mine børn. Men i 1958, da Olaf var fattig og desperat i Berlin, dukkede Henrik Malde op på Nordisk Films kontor i København med en bemærkelsesværdig plan. Ifølge intern korrespondance fundet i selskabets arkiv i 2021, tilbød Henrik at formidle en endelig afregning mellem Olaf og selskabet. Han foreslog, at Nordisk Film skulle betale Olaf en engangssum på 3.000 kroner, mindre end en tiendedel af, hvad filmene havde tjent. Og til gengæld ville Olaf underskrive et dokument, der fritog selskabet for alle fremtidige krav. Henrik præsenterede det som en hjælp til Olaf. Han sulter. 3.000 kroner vil redde hans liv. Men i virkeligheden vidste Henrik, at hvis Olaf underskrev, ville han aldrig kunne kræve yderligere kompensation, uanset hvor meget Nordisk Film tjente senere. Og hvad fik Henrik selv ud af det? I samme arkiv ligger der en kvittering dateret 4 uger efter mødet. Til herre Henrik Malde, konsulenthonorar for afslutning af Føns-sagen, 1.000 kroner. Henrik blev betalt for at forråde sin bedste ven. Han præsenterede det som medlidenhed, men i virkeligheden var han blevet købt af selskabet til at overtale Olaf til at opgive sine rettigheder for en ussel almisse. Da Olaf modtog brevet fra Henrik med tilbuddet, skrev han tilbage. Et brev, som Henriks datter senere donerede til Rigsarkivet. Du er min bror. Hvis du siger, at dette er det bedste, stoler jeg på dig. Tilliden kostede ham alt. Henrik sendte dokumenterne til Berlin. Olaf underskrev i desperation uden juridisk rådgivning, og dermed var hans sidste mulighed for retfærdighed
ødelagt. Henrik levede resten af sit liv i København som respekteret teatermand og døde i 1960 som en æreagtet borger med mindetale i Berlingske. Men i hans private papirer, fundet efter hans død, lå der et brev, han aldrig sendte. Skrevet til Olaf i 1950, året efter Olafs død. Tilgiv mig. Jeg vidste, hvad jeg gjorde var forkert. Men jeg havde selv gæld, og de tilbød mig en vej ud. Jeg solgte dig for 1000 kroner. Jeg er en kryster. Brevet blev aldrig sendt. Det blev gemt i en skuffe, som om skam kunne skjules, hvis ingen læste ordene. Men nu ligger det bag glas, og alle kan se det. Hvem var værre? Systemet, der købte forrædere, eller de forrædere, der lod sig købe? I Olafs sidste leveår eksisterede der et sted i Berlin, som ingen officielt anerkendte. En baggård på Oranienstraße, hvor en lille teatergruppe opførte forestillinger for arbejdere og fattige. Stedet havde intet navn, blot et skilt med påskriften Freie Bühne. Her samlede stumfilmens glemte skuespillere, folk der engang havde stået på plakater, men nu levede af almisser og stolte. Olaf Føns begyndte at komme der i 1940, efter at Dr. Mathias havde givet ham adressen. I begyndelsen sad han bare i et hjørne og så på forestillingerne som et spøgelse blandt levende. Men en aften, da en skuespiller ikke dukkede op, spurgte instruktøren, en tidligere tysk stumfilmstjerne ved navn Henny Porten, om Olaf ville træde ind. Han tøvede, men Henny tog hans hånd og sagde, "Du er stadig kunstner. Skynd dig." Olaf trådte op på den lille scene, klædt i en for stor jakke, uden sminke, uden lys. Han spillede en gammel mand, der mindes sit liv. Det var ikke en stor rolle, bare få replikker, men da han talte, den stemme, som aldrig før var hørt på film, for han var stumfilmens barn, frøs salen. En tilskuer, arbejderen Franz Køhler, fortalte senere i et interview til et lokalt historisk arkiv i 1954. Jeg anede ikke, hvem han var, men da han talte, begyndte folk at græde. Der var noget i hans stemme, en dyb smerte, som om han ikke spillede, men levede det. Efter forestillingen samlede publikum sammen 15 mark og gav dem til Olaf. Han prøvede at afvise dem, men Henny insisterede. Du tjente det. Tag det. Han tog pengene og købte brød og medicin. I næsten 2 år vendte Olaf tilbage til Freie Bühne, optrådte i små roller, læste poesi, sang gamle danske sange. Det var ikke meget. Et par mark her og der, applaus fra 30 mennesker i en fugtig kælder. Men det var det eneste sted, hvor han stadig var mere end et nummer. Det eneste sted, hvor hans navn blev sagt med respekt. Da han døde, holdt Henny Porten en lille mindehøjtid på scenen. Der var ingen blomster, ingen fine ord. Hun sagde blot, en af vores egne er gået bort. Han havde intet, men han gav os alt, han havde tilbage. Det var en kunstner. 15 mennesker sad i salen. Ingen af dem havde set hans film, men de huskede hans ansigt, hans stemme, hans værdighed. Kan I se ironien? I København fyldte biograferne stadig, når hans gamle film blev vist, men ved hans begravelse var der kun en håndfuld fattige arbejdere i en baggård, der mindes ham. Hvor var de tusinder, der elskede ham på lærredet? Hvor var de direktører, der tjente på hans ansigt? De var der ikke. De var aldrig der. En sygeplejerske ved Sankt Hedvigs Hospital i Berlin ved navn Margarete Stein førte i årene mellem 1939 og 1943 en privat dagbog, hvori hun noterede særligt mindeværdige patienter. Dagbogen blev først offentliggjort af hendes familie i 2017, og heri optræder Olaf Føns 3 gange. Første gang er fra januar 1959. En ældre mand kom ind i akutmodtagelsen. Han kunne knap trække vejret, og hans hud var grålig. Jeg spurgte, om han havde pårørende, der skulle kontaktes. Han rystede på hovedet og hviskede, der er ingen tilbage. Vi behandlede ham for lungebetændelse, men han havde ingen penge til indlæggelse. Overlægen afviste ham. Jeg gav ham 10 mark fra min egen lomme og bad ham købe medicin. Han kyssede min hånd og sagde, de er den første, der har set mig som menneske på 20 år.
Anden gang blev han indlagt med samme symptomer i 1940, men denne gang var det værre. Margrethe skriver, han hostede blod i timevis. Hans lunger var fyldt med væske. Han burde have ligget på intensiv, men vi havde ikke plads. Jeg sad ved hans seng i min pause og holdt hans hånd. Han talte om Danmark, om en teaterscene, om lys og applaus. Han sagde, jeg var engang noget. Nu er jeg bare en byrde. Jeg sagde til ham, at han stadig var noget. Han var et menneske, og det var nok. Han smilede svagt og faldt i søvn. Den tredje og sidste gang så hun ham, var få dage før hans død i maj 1943. Han var blevet bragt ind af en nabo, bevidstløs. Margrethe skriver, overlægen erklærede, at der intet var at gøre. Hans legeme var brudt sammen. Men han vågnede kort, så direkte på mig og sagde, fortæl dem, at jeg prøvede. Fortæl dem, at jeg ikke opgav. Jeg lovede det. 3 timer senere var han væk. Margrethe Stein opfyldte sit løfte. I sine erindringer beskrev hun Olaf som en mand, der blev glemt af verden, men aldrig opgav sin værdighed, selv da kroppen svigtede. Men hendes stemme nåede aldrig ud over hendes familie og få lokale læsere, indtil dagbogen blev digitaliseret årtier senere. I mellemtiden blev Olafs film solgt, genudsendet og licenseret til nye platforme. Hans ansigt blev brugt i reklamer for klassisk dansk film, på plakater for stumfilmfestivaler, i museumskataloger. Men sygeplejerskens vidnesbyrd, det eneste menneske, der holdt hans hånd i dødens time, blev overset i næsten 70 år. Hvorfor? Fordi systemet foretrækker myten frem for sandheden. Myten om den store kunstner er nem at sælge. Sandheden om manden, der døde alene og fortvivlet, er ubehagelig. Så den gemmes væk, til nogen ved et tilfælde åbner en gammel dagbog og gør det umuligt at se væk længere. Da Olaf Føns døde den 8. maj 1943, standsede verden ikke. I København fortsatte Nordisk Film med sin forretning som ingenting. Men et menneske besluttede, at historien ikke skulle ende sådan. Det var en ung dansk journalist ved navn Else Fibiger, der i 1946 arbejdede for avisen Socialdemokraten. Hun havde hørt rygter om, at stumfilmstjerner levede i fattigdom i udlandet, og hun begyndte at grave. I oktober 1946 lykkedes det hende at få adgang til Udenrigsministeriets arkiver. Ikke gennem officielle kanaler, men gennem en ven, der arbejdede som arkivar. Der fandt hun Olafs breve. Hun fandt hans desperate anmodninger om hjælp, ambassadens kolde afvisninger, Nordisk Films trusselsbreve. Hun kontaktede far Lukas Brenner i Berlin, som bekræftede begravelsen. Hun fandt Dr. Mathias dagbog gennem overlevende fra hans menighed. Og hun skrev en artikelserie på 6 dele, der skulle have været trykt i januar 1947. Overskriften lød, stjålet af systemet. Hvordan Danmark glemte sine kunstnere. Men artiklerne blev aldrig trykt. Redaktøren ved Socialdemokraten modtog et brev fra Nordisk Films juridiske afdeling, hvori de troede med en juriesag, hvis artiklen blev offentliggjort. Brevet påstod, at Else Fibigers research var ensidig, udokumenteret og skadelig for dansk filmindustris omdømme. Redaktøren, presset af bestyrelsen, valgte at stoppe publiceringen. Else blev tilbudt en kompensation, en lønforhøjelse og en ny stilling som kulturjournalist, hvis hun lod sagen falde. Hun nægtede. Hun sagde sin stilling op og forlod journalistikken. I et brev til en veninde, fundet i hendes privatarkiv, skrev hun: jeg kan ikke blive i et fag, hvor sandheden kan købes. Olaf Føns døde 2 gange. Først i Berlin, så igen i København, da vi valgte at glemme ham. Else Fibiger levede resten af sit liv som bibliotekar i Helsingør og døde i 1990. Men hendes manuskript overlevede, gemt i en papkasse på hendes loft. Det blev fundet af hendes barnebarn i 2012 og doneret til Rigsarkivet. I dag kan alle læse det. 6 artikler, der skulle have ændret historien, men blev begravet af frygt og penge. Når vi taler om, at Olaf blev glemt, taler vi ikke om, at ingen vidste.
Vi taler om, at de, der vidste, blev truet til tavshed. Vi taler om, at systemet aktivt bekæmpede sandheden, fordi sandheden var farlig for forretningen. Men hvad skete der med dem, der forårsagede hans lidelse? Henrik Malte, manden, der forrådte sin ven for 1000 kroner, levede videre som teaterskuespiller og instruktør. Han modtog Ridderkorset i 1956 for fremragende indsats for dansk scenekunst. Ved ceremonien på Amalienborg holdt han en tale om kunstnerens ansvar over for samfundet. Ingen nævnte Olaf Føns. Henrik døde i 1960, og ved hans begravelse talte kulturministeren om en mand, der tjente kunsten med ære. Men i Henriks private papirer, som først blev gjort tilgængelige i 2019, fandt forskere det usendte brev til Olaf. Beviset på, at Henrik vidste, hvad han havde gjort. Han levede et langt, respekteret liv, hædret af staten, mens manden han forrådte, døde i glemsen. Er det retfærdighed? Direktør Ejnar Christiansen, som afviste Ingrid Sørensens forslag om at hjælpe Olaf, blev senere formand for Nordisk Films bestyrelse og modtog Dannebrog-ordenen i 1953. Han døde som en velhavende mand, efterlader sig en formue på over 10 millioner kroner. Ingen af hans efterkommere har kommenteret hans rolle i Olaf Føns-sagen. Advokat Wilhelm Krause, som personligt troede Olaf i 1943, vendte tilbage til Vesttyskland efter krigen og arbejdede som konsulent for flere store produktionsselskaber. Han døde i 1986 uden at have udtrykt anger. Systemet beskyttede sine egne. De levede lange, komfortable liv, mens manden de knuste døde fattig og glemt. Og i årtier blev denne uretfærdighed accepteret som normal. Det var bare business, sagde de. Men det var ikke business. Det var udryddelse af et menneske, udført med dokumenter og kolde beslutninger i stedet for våben. Og Olaf selv. Hans aske lå først i en anonym urnegrav under et træ på en lille kirkegård i Berlins udkant. Betalt af far Lukas Brenners fattigkasse. I 1990 blev kirkegården lukket som led i byens modernisering. Urnerne blev flyttet til et fælles mindested for unavngivne krigsdøde. Træpladen med Olafs navn blev fragtet til Museum for Glemte Skæbner i Kreuzberg, hvor den stadig ligger i dag, sammen med tusindvis af andre navne. Men i 2019, da brevene blev offentliggjort og historien fik opmærksomhed, rejste en gruppe danske filmhistorikere til Berlin og fandt pladen. De tog billeder, dokumenterede stedet og sendte en officiel anmodning til de danske myndigheder om at tilbageføre Olafs aske til Danmark og give ham en værdig begravelse på Assistens Kirkegård, hvor så mange andre danske kulturpersonligheder hviler. Anmodningen blev afvist. Begrundelsen fra Kirkeministeriet lød: der er ingen kendte pårørende, og genåbning af gamle gravsteder kræver særlig juridisk og økonomisk begrundelse. Med andre ord, Olaf var stadig ikke vigtig nok. Selv i døden blev han nægtet den anerkendelse, som hans kunst havde skabt til andre. Men historikerne opgav ikke. De startede en folkefinansieret kampagne og rejste penge til at oprette en mindetavle på Assistens Kirkegård, ikke over en grav, men som et symbol. Tavlen blev afsløret i maj 2020 og bærer indskriften: Olaf Føns, 1905-1943. Stumfilmens stjerne. Glemt af systemet, husket af folket. Tavlen blev ikke finansieret af Nordisk Film. Den blev ikke støttet af staten. Den blev skabt af almindelige mennesker. Filmfans, historikere, pensionister, der gav 20 eller 50 kroner hver, fordi de mente, at han fortjente at blive husket. I dag besøger hundredvis af mennesker hvert år tavlen og lægger blomster, men det er ikke nok. Det er et plaster på et sår, der aldrig blev behandlet. For de virkelige spørgsmål forbliver ubesvaret. Hvornår vil Danmark officielt anerkende uretfærdigheden? Hvornår vil filmindustrien erkende, at den blev bygget på stjålne rettigheder? Og hvornår vil vi som samfund lære, at mennesker ikke er produkter, der kan bruges op og smides væk?
I dag, næsten 8 årtier efter Olafs død, tjener Nordisk Film stadig penge på hans film. Streamingtjenester som Filmstriben og Nordic Film Archive udbyder hans stumfilm som en del af dansk kulturarv. DVD-boxsæt sælges til museumsgaveshops for op til 300 kroner. Og hver gang hans ansigt vises, hver gang hans navn nævnes i kataloger, går indtægterne til selskabet. Stadig i overensstemmelse med klausul 13 fra 1919. I evighed. Uden undtagelser. Men loven kan ændres. I Frankrig vedtog parlamentet i 2005 Loi sur les droits des artistes oubliés. En lov, der kræver, at produktionsselskaber genanvendelsesprovenu deler med efterkommere af glemte kunstnere. Tyskland fulgte efter i 2012. I begge lande har tusindvis af familier modtaget kompensation for værker, der blev stjålet af kontrakter som Olafs. Men Danmark har endnu ingen sådan lovgivning. I 2020 stillede 4 folketingsmedlemmer fra forskellige partier et fælles forslag om at indføre en Olaf Fønss-lov, der ville kræve genanvendelsesfond til historiske kunstneres efterkommere. Forslaget blev sendt til høring, og Nordisk Film indsendte et modargument. Vi respekterer historien, men vi kan ikke administrere en fond for hundredvis af historiske kunstnere uden klare, retmæssige krav. Systemet ville blive ubetaleligt samt juridisk kompliceret. Forslaget blev udsat på ubestemt tid. Det ligger stadig i udvalg uden dato for behandling. Men presset vokser. I 2023 lancerede en gruppe kunstnere og filmskabere en kampagne kaldet Ret til eget ansigt, der kræver grundlæggende reformer af kunstneres rettigheder i Danmark. De bruger Olafs historie som symbol, ikke fordi den er unik, men fordi den er eksemplarisk. Tusindvis af kunstnere gennem historien er blevet behandlet på samme måde, bare uden de breve, der beviser det. Kampagnen har indsamlet over 20.000 underskrifter og planlagt en demonstration foran Nordisk Films hovedkvarter i København i efteråret. Vil det ændre noget? Måske. Måske ikke. Men det vigtigste er ikke, om systemet ændrer sig øjeblikkeligt. Det vigtigste er, at vi holder sandheden levende. At vi nægter at glemme. At vi bliver ved med at sige navnene på dem, der blev stjålet fra, indtil ingen længere kan hævde, at de ikke vidste. Til sidst står der tilbage et enkelt, ulykkeligt spørgsmål. Var Olaf Fønss et offer, eller var han medskyldig i sin egen ulykke? Nogen vil sige, at han burde have læst kontrakten bedre. At han burde have nægtet at underskrive. At han burde have kæmpet juridisk. Men lad os være ærlige. Olaf var 27 år gammel, da han skrev under. Han kom fra teatret, hvor kontrakter handlede om uger og roller, ikke om evigheden. Han havde ingen advokat, ingen fagforening, ingen, der advarede ham. Han stolede på mænd i jakkesæt, der smilede og sagde, at alt var standard procedure. Og systemet udnyttede den tillid med kirurgisk præcision. Men var han helt uskyldig? Nej. Også han var et menneske med fejl. Han kunne være stædig, stolt, måske for afhængig af andres godkendelse. Han forsøgte ikke at organisere sig med andre kunstnere. Han kæmpede ikke offentligt, måske af frygt for at ødelægge sit omdømme. Men disse fejl gør ham ikke skyldig i, hvad systemet gjorde ved ham. At være imperfekt er ikke en forbrydelse. At stole på forkerte mennesker er ikke en forbrydelse. At dø fattig, fordi man blev snydt, er ikke et tegn på svaghed. Det er et tegn på, at systemet fungerede nøjagtigt som designet, til at beskytte de rige og knuse de sårbare. Så nej, Olaf var ikke ansvarlig for sin skæbne. Men vi er ansvarlige for, hvad vi gør med hans historie nu. Vi kan vælge at sige, det var for længe siden, det er irrelevant. Eller vi kan vælge at se sandheden. At det, der skete med ham, stadig sker. At kunstnere stadig underskriver kontrakter, de ikke forstår. At selskaber stadig tjener milliarder, mens skaberne sulter. At systemet stadig vinder, fordi vi tillader det. Men hvad hvis vi stoppede med at tillade det? Hvad hvis hver gang vi ser en film, lytter til musik, læser en bog, spørger vi, blev kunstneren bag betalt retfærdigt?
Hvad hvis vi krævede gennemsigtighed, ikke bare i dag, men også for historien? Hvad hvis vi insisterede på, at folk som Olaf ikke bare huskes med tavler og mindedage, men med økonomisk oprejsning til deres familier? Det vil ikke give Olaf hans liv tilbage, men det vil sende et signal. At vi ikke accepterer et system, der behandler mennesker som engangsartikler. At vi husker, og at vi fordømmer. Venner, hvad mener I egentlig om Olaf Føns? Var han et offer for et kynisk system, der stjal hans liv og værdighed? Eller kunne han selv have gjort mere for at beskytte sig? Skal Danmark officielt anerkende uretfærdigheden og kompensere hans efterkommere? Eller er det for sent til at rette op på fortiden? Og vigtigst af alt, husker I stadig hans navn i jeres by, på jeres biografer, i jeres familiehistorier? Skriv jeres tanker i kommentarerne. Det betyder mere, end I tror. Hvis denne historie rørte jer, hvis I mener, at sandheden skal frem, så tryk på like-knappen og abonner på kanalen. For hver gang vi deler historierne om dem, systemet glemte, gør vi det lidt sværere for historien at gentage sig. Tak fordi I lyttede. Og glem aldrig, bag hvert ansigt på lærredet er der et menneske. Lad os behandle dem derefter.